I er YouTube, og her er lidt Counter-Strike Source. Jeg havde tænkt mig at lave noget Minecraft, men jeg tænkte bare, det var ikke lige en Minecraft-dag i dag, så ja. Og så tænkte jeg, at jeg lavede noget Counter-Strike Source, og så fik jeg jo så den idé, at jeg kunne lave begge dele. Så jeg fandt en Minecraft-map i Counter-Strike Source, så ja. Og ham der T'en, Awon, eller Auron, Han vil bare have os til at klare banen og så lave nogle minigames med ham, så ja, lad os klare banen. Dø! Nå, men nu starter vi da forfra igen. FPS'en kører lidt skidt. Nå. Nej, nu ville han nu bare springe for os. Ellers sprang han bare den for sjov. Nå. Ved jeg ikke. Lad os følge frem der. Så. Hvad tager vi? Ikke den. Nå, den. Men den eller den. Jeg kan lige nøde min spray. Hey! Skrid. Skrid dem spray. Nå, lad os op igen. Ja. Vi hjalp da ham den anden. Jeg troede bare, du var den, fordi det var den anden derovre, så det var omvendt, men det er det heller ikke altid. Boy. Hoppe, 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 hop, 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 hvor er T'en egentlig? Creeper hit. Creeper, I'm a creeper man. To go. Creeper man. Ja, og ja, I må selvfølgelig rigtig gerne subscribe og like, hvis I lyster. For ja, jeg kunne nemlig godt bruge nogen, der vil se mine fantastiske videoer. Jeg håber i hvert fald, I bakker mig op, så ja, eller det ved jeg da, I de gør. Så ja. Lad os lige lave lidt fin vinkel på. En mod en. Og ja, det er vist F1 Minecrafts Pyramid Escape hedder mappen, hvis I havde tænkt jer at spille på den ligesom mig. Ja. Hvor er T'en? Er han dog overhovedet? Idioter. Nå. Idioter, hvad fanden har de gang i? Jeg lover at have hans creeperhoved. Yeah, creeper hit. Lad os lige sætte vores foran. Det kan jeg så ikke. Er han højere end mig, eller hvem der har sat den? Lad os tage chancen og krydse fingre. Yes! Og det er helt en dø. Ja. Hvorfor gik der ikke ild i det der creeper-hoved? Det var mystisk. Lad os se, hvad de laver. Easy. Newman. Ja, du skal jo lige ramme ham. Sådan, ja. Det var flot. Ja, lad os lige tage en lille sidste runde, hvor vi tjekker kisterne. Tjekke. Nå, man kan ikke trykke A ved dem for at komme ind i dem. Nå, yes. Ingen T'er. Så kan man bare gå igennem alle sammen. Nej. Hvordan? Nå. Ej, så var vi lige ved at klare det. Og så. Ja, vi ses selvfølgelig i næste episode. Eller ikke episode. Nu røvler jeg helt vildt, man. Ja, jeg mente, at vi ses i næste Counter-Strike Source video.